Ja. Så slog man lige rekorden igen. Hej. Det er længe siden vi har set hinanden sidst. Og det er simpelthen fordi, jeg har ligget fuldstændig vandret med at slå den ene Pac-Man-rekord efter den anden. Og det er det her også et rimelig tydeligt bevis på. Fordi at jeg er et Pac-Man naturtalent, og fordi jeg godt kan lide Power BI, så har jeg simpelthen valgt at lave en rapport, som viser alle de fantastiske Pac-Man-bedrifter, jeg har lavet over tiden. Men jeg er utålmodig, og jeg kan altså ikke vente en hel time på, at jeg kan se min nylige rekord på min rapport. Og derfor så har jeg lavet en knap i Power BI, hvor man hurtigt kan opdatere. Hvis du er interesseret i det, så se med her. I Power BI-rapporten kan vi hurtigt få et overblik over de forskellige scores, der er blevet sat. Her kan vi se, hvem der har sat de højeste scores, og hvad den pålydende score har været på. Man kan se, hvad den gennemsnitlige score har været per spiller, og man kan se en udvikling over tid per spiller, så man kan se, om der er fremgang eller ej. Jeg har sat en ny score og ønsker hurtigt at se resultatet af det i rapporten, og derfor så trykker jeg på opdater rapport-knappen. Jeg ser, at den er blevet udløst, og trykker herefter på opdater. Og vupti, nu kan vi se de 200.000 som high score. Løsningen er enkel. Først vælges Power Automate visualisering. Der trykkes på de 3 prikker i bunden, og man vælger Edit. Der oprettes nu nogle steps i Power Automate, som sikrer, at når du klikker på knappen, så bliver det bagvedliggende Power BI datasæt opdateret. Og sådan skal det gøres. Småkage.